til Den Kongelige Ballet. Kære publikum, i sylfiden er han en hudløs drømme og ilter James, hvis verden styrer i grus i det sylfide mister længere. Som om du var ikke med af dem, lukker han med kæmpe smerte sit livs kapitel og sit største kærlighed. Senest vil de, der så ham, nok se glemme hans udfordrelser og hans fuldkomne vandvidsscener af det pjære, som blev skabt netop til ham. Og i aften brænder hans rødglødende rubin på kattepoter med et spring og et attack, der tager husen fra selv den mest gavede balletdækker. Bag kulisserne er han det stille mand, han tager fra. Det er det dybeste kor. Han har en kæmpe kunstnerisk spændvidde, samt menneskelig, samt simpel indsigt, der kun er få dansere ved skåret. Alle de roller, denne kunstner rører med, formår han at give en helt egen og personlig indlevelse. Hvis Tove Ditlevsen havde oplevet ham på scenen, ville hun nok også have skrevet bogen Drengeslæb. Jeg er stolt og meget rørt over i aften at udlevere Alexander Bozinoff til Kongens Solodansere. Woo!